de her bådes strømpepinde her. Og det er jo en strømpepinde, og man kalder dem både, fordi de var både her. De hedder curved DPNs på engelsk. De fås i forskellige længder. Og lige nu her, der har jeg faktisk valgt en pind, der er til ærmer. Det er altså de lange både strømpepinde, jeg har valgt. Og de her strømpepinde her, de er fra Neko, og de hedder Neko Flex. Og jeg skal nok linke til dem her nedenunder. Og mega disclaimer, jeg har fået dem helt gratis fra Neko for at prøve dem af. Og jeg er ret vild med dem. Jeg kan både lide de her, og jeg kan også godt lide Addis Trio. Men jeg er mest til træpinden, og jeg kan enormt godt lide overgangen, der er her. Som du kan se, så den faktisk usynlig. Når jeg kører med neglen her, kan jeg ikke engang mærke den. Og modsat strømpepinden, så foretrækker jeg faktisk at slå alle de masker op, jeg skal bruge på én pind, og så føre dem over bagefter. Og det er simpelthen fordi, at når man ligger dem ved siden af hinanden og skal slå op på den næste pind, som man jo gør på strømpepinden, så synes jeg, at jeg kommer lidt i kombolage med det her. Derfor så slår jeg alle maskerne op på én pind. Og fordi jeg afslår alle maskerne op på én gang, så viser jeg bare lige et par masker, og så slår jeg resten af maskerne op uden for videoen, og så viser jeg, hvordan jeg fordeler. Og det gør jeg, fordi at de her pinde er lidt lange. Og du kan høre den her lyd her måske. Det er pinden, der støder imod. Noget af det, jeg er opmærksom på, når jeg slår mask op, og det her det er bare et helt almindeligt krydsopslag, det er, når jeg lige strammer til her, så passer jeg på, at jeg ikke strammer alt for meget til, fordi det er det her mellemrum, der er mellem maskerne. Det er det, der giver et løst opslag. Ikke at slå op over to masker, det giver et fast opslag. Det skal selvfølgelig hverken være for løst og for slatten, for så får du sådan nogle lange længere imellem. Men det skal heller ikke være for fast. Så nu slår jeg lige en masse masker op uden for kameraet, og så viser jeg lige, hvordan jeg fordeler dem. Jeg har slået 30 masker op, så nu tager jeg bare den anden pind. Og jeg lader bare maskerne blive herude på spidsen. Der er ingen grund til ligesom at skubbe dem ned i den anden ende først, som man på refleks godt kan være tilbøjelig til. Så flytter jeg bare. Og jeg skal have flyttet 30, eller jeg har slået 30 masker op, så skal jeg flytte 15 masker over. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og se, det jeg gør, det er, at jeg går herned, stikker jeg bare lige ind i masken. Sådan her. Så flytter jeg altså lige nu maskerne fra højre side over til venstre. Jeg har ikke vendt eller noget som helst. Jeg har bare slået direkte op, og så flytter jeg maskerne. Sådan her. Og jeg drejer ikke maskerne, jeg gør ikke noget. Nu har jeg mistet min tælling her, så jeg tæller lige, hvad der er tilbage. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Tada! 15 masker. Godt. Så har jeg slået alle mine masker op på begge pinde. Så kører jeg maskerne fra den ene pind hernede på buen. Og jeg kører maskerne fra den anden pind nede på buen. Sådan der. Så har jeg begge mine masker på buen nu. Eller på wiren, den lille bitte mikrowire, der ligger imellem. Og nu har jeg jo slået ganske få masker op i forhold til det her. Det er, hvad hedder det, ærmepinde. Men jeg skal også gerne kunne nå at strikke pinden hen, uden at du er faldet i søvn. Garnet, det kommer heromme bagfra. Det, jeg skal strikke med. Og det, jeg holder øje med nu her, det er, at alle de her vrangbobler her, de peger indad. Og det gør de også herover. Og at der ikke er noget, der er snoet lige her. Og det er der ikke. De to tråde her, de står helt lige. Det er meget tydeligt, hvis de bliver snoet. Sådan der. Så skal I bare se, det der skal ske nu, det er, at det bagerste, det skal blive liggende her. Og det forreste, her hvor garnet ikke kommer fra, det er det, jeg skal strikke nu. Så jeg tipper lige lidt her, skubber det hele op, så jeg er klar til at strikke. Får fat i den lange ende, altså den, der sidder fast i garnnøglet, og ikke den, der bliver den korte. Sådan der, og tager den hen over fingeren. Og jeg har altså taget garnet nedenunder pinden. Hvis jeg kommer til at slå garnet ovenover pinden, så kommer jeg til at lave et omslag. Så skubber jeg maskerne helt ud på pinden, og så er jeg ved at tabe den anden pind. Sådan her. Den anden pind her, den hænger bare her, og maskerne er jo på wiren. Sådan der.
Og så hænger de bare. Og så går jeg i gang med, og jeg holder maskerne. Det vil jeg sige her, jeg holder tæt herover med min hånd, så der er ikke noget spænd på det herover. Og der kommer heller ikke noget spænd herover, for jeg strikker de to masker. Sådan her. En maske og to maske. Og når jeg strikker de to masker, så flytter jeg faktisk lige min hånd, sådan så at jeg har min lange finger på ydersiden. Og min tommelsort her, så jeg kan mase pindene sammen. Og så strammer jeg lige godt til, så jeg får strammet den første maske og den anden maske. Hvis du gerne vil læse lidt mere om, hvorfor jeg strammer første og anden maske, så har jeg linket til et blogindlæg her under videoen. Og så strikker jeg bare videre sådan her. Og nu behøver den her ikke længere. Det jeg skal sørge for hele tiden, det er, at der ikke er noget spænd mellem de her to masker her. Så sådan som det føles bedst i hånden, når du strikker, sådan ligger du det bare. Og den første omgang, den er ikke super rar, fordi det hele det er sådan lidt tæt endnu. Og man, når man strikker med et kamera foran sig, så kan man godt kæmpe lidt med at kunne være her for kamerastængerne med pindene. Men når der ikke er et kamera foran, så vil jeg sige, at det er utroligt behageligt at strikke på de her pinde her. Fordi jeg skal ikke holde styr på så meget. Så det jeg gør nu her, det kan I se, jeg holder ligesom bare min pinde sådan her. Og så strikker jeg bare. Og nu kommer jeg til at holde sådan her. Jeg holder stadigvæk herover sådan her, og herover der holder jeg sådan her. Så prøv ligesom at vise det der håndskift, jeg hele tiden laver her efterhånden, som jeg får strikket hen på pinden, hvad der føles bedst, uden at jeg kommer til at lave et for stort gap her. Altså gap, hvad man nu siger. Et for stort spænd herover. Sådan der. Godt. Og når jeg så har strikket den sidste maske lige om lidt, sådan her, så har jeg jo strikket en pind fri. Jeg fører maskerne op på wiren her, vender, sådan så jeg er klar til at strikke den anden pind. Og så skal jeg lige have maskerne op her på pinden. Jeg har mest af alt strikket på dem her, på de helt tynde pinde og de små strømpepinde, altså de korte pinde. Og det har jeg været super glad for til strømper. Mere glad end strømpepinde, og jeg er jo ellers en strømpepindetøs, når jeg strikker op fra og ned, og en magic loop tøs, når jeg strikker ned fra og op. Og de kan jo bruges til begge dele, de her pinde her. Jeg venter og strikker bare videre her. Så jeg er rigtig glad for dem, men det tog mig altså lige lidt mere end 10 minutter at vende mig til at strikke på dem. Altså jeg skulle ligesom lige vende mig til det. Først så føles det mærkeligt i hånden, for jeg var vant til, jeg har strikket siden jeg var 5 år, og jeg er plus 40. Og hvad hedder det? Jeg er jo vant til at strikke på strømpepind. Jeg er vant til at strikke Magic Loop. Jeg kan godt huske, hvor mærkeligt Magic Loop føles, og så alligevel ikke, for det er tilbage i, ja, måske 2005, at jeg lærte Magic Loop. Det passer med, at det var da jeg flyttede til København, nemlig derfor, jeg sådan lige kan huske det, fordi det var i København, at jeg lærte det. Det er ligesom sådan noget med lidt vanesag, og man skal lige vende sig til noget nyt. Så vendte jeg lige igen og skubber op her, klar til at strikke. Den her gang, der har jeg jo ikke engang smidt min pen. Der har jeg bare holdt den her over i hånden, så jeg var klar. Se her, nu lige så snart man kommer i gang med at strikke, så bliver der ligesom mere at give af. Det bliver lidt nemmere. Sådan her. Modsat almindelig strømpepinde, så når man har det her liggende i tasken, så falder pinden altså ikke lige så let ud, vil jeg skynde mig at sige. Så, ja. Og nu her, nu er det så ærmepinden, jeg strikker på lige nu, og jeg strikker på en pinde 3,5. Jeg synes, de er lækre at holde på, og jeg kan rigtig godt lide det træpinde. Og de går langt ned i deres træpinde. Jeg strikker på træpinde 2,5, og jeg har strikket 4 på strømper nu. Og jeg har ikke ødelagt dem endnu, pindene, så det er jeg rigtig, rigtig glad for. For jeg plejer ellers let at ødelægge tynde træpinde, så det er altså et godt materiale. Og wiren hernede, denne her, den holder altså rigtig godt, og der er altså overhovedet ingen mærkbar overgang. I kan prøve at høre her, I kan sådan måske lige høre lidt,
men det er ligesom skiftet fra overflade, fordi det hernede det er en ret glat overflade, og så bliver den lidt mere træagtig uden at være ro heroppe. Men jeg kan ingenting mærke, det er virkelig nogle skønne overflader. Og det er jo det her mærke her, Neko. Og det er sponseret pind. Jeg har fået pinden i gave. Og havde jeg ikke fået pinden i gave, havde jeg måske ikke opdaget den, fordi der er ikke rigtig nogen garnbutikker herhjemme i Danmark, der rigtig fører den endnu. Men man kan købe den direkte fra deres hjemmeside. Og de sender til Danmark. Og hvis du er garnbutikker, du sidder derude og tænker, hey, de der pinde der, er de virkelig så gode, som du siger, Charlotte? Men det er de. Jeg synes, I skal tage dem hjem. Nu er det måske, fordi jeg ikke er en attitøs. Jeg er jo en nitprotøs. Og jeg er måske mest af alt en nitprotøs, fordi jeg er en trapindstøs. Jeg er aldrig blevet Pony Perfect pige. Det bliver jeg nok heller ikke. Fordi jeg er ikke helt tosset med wiren på pony. Men i forhold til de her både strømpepinde her, der er jeg enormt glad for hele pinden. Alt hvad der er ved den. Og den er dejlig spids, som du kan se. Jeg har også Adi Trio, som der kan det samme. Dem har jeg i metal. Dem er jeg også glad for. Men jeg er bare gladere for at strikke på træ, så derfor så rigtig glad for dem. Og jeg ved godt, at Adi også har lavet dem i træ. Men ja, dem har jeg ikke lige fået fat i. Så dem har jeg ikke prøvet, så man kan ikke sige noget som helst om. Det her, det var altså lidt om, hvordan at man strikker rundt på de her Neko Flex, de bøjede strømpepinde. Og så vil jeg lige minde om, at jeg lige har udgivet en sprit ny opskrift på en regnbuesvætter. Den går i 7 størrelser, fra størrelse ekstra small til 3XL. Og jeg har selvfølgelig lige sat en lille billedserie ind her af den. Den er strikket i 4-tråde kit Zeta, holdt sammen, og det er sådan en silkemohair. Og indimellem så er den strikket sammen med 1-tråde Shine Bright, som der er et glimmergarn, sammen med 2-tråde kit Zeta fra Gepard Garn. Og jeg har strikket i sådan nogle regnbuefarver. Det er et fantastisk resteprojekt. Jeg har linket til opskriften herunder. Så rigtig god strikkelyst. Vi strikkes ved. Hej hej.